Hvad skete der? Hvad skete der? Hvor er Kasper? Det ved jeg ikke. Hvor er han? Løje! Kasper! Hvor er du? De må sikkert have taget ham til fange. Ja. Vi må finde ham. Ja. Jeg tror jeg nogenlunde, hvad der havde sket. Efter vi var blevet slået ned af den der bil der. Jeg tror, vi blev... Undskyld. Jeg var lidt så selv. Jeg tror, at politiet, de har kørt os ned, og så har de taget os og puttet herind. Det er ikke sikkert. Og det er sikkert ham der siden, han siger haha. Ja, det kan jeg mærke herinde. Det kan jeg mærke. Au. Vågn op. Vågn op. Hvad skete der altså lige præcis? Ja, og så siger han også her. Hvad? Er du sikker på, at det skete, fordi... Jeg føler mig så godt. Kom her! Nu er jeg blevet til min sur pizza. Jeg kan ikke engang huske, hvad hedder jeg? Jeg kan ikke huske, hvad jeg hedder. Der er to politi. Du slår mig ned på gulvet. Hvor er du, Emilie? She's hitting me. She's hitting me. Ej, lad mig nu komme forbi. Lad mig nu. Det er en YouTube. Jeg prøver. Så skete det helt præcis. Skyder. Vil hun da slippe os ud? Nu er vi søde igen. Eller onde faktisk. Altså nu har vi det bedre. Ja. Slå mig lige hurtigt. Slå mig. Så slår jeg også lige dig. Er du faldet der til dig selv? Jeg faldt mig til mig selv. Og det var flæk. I give you guns. Nej, det skal vi ikke, det der. She's pricking us, I know it. Men jeg ønsker Kasper, han var her lige. Det vil jeg. Vi er de eneste i pressen. Vi overhovedet kender. Don't kill me. Og så gør vi det alligevel. GG. Hvis ham havde set, hvad jeg havde gjort. Så der han dør. Jeg har kigget. Din. Emilie, hjælp. Ja. Jeg har ikke noget staten her. Jeg tiltrækker flere. Kan I se Kasper, han er sådan helt væk. Jeg ved ikke lige sådan, hvor han er. Hvor er han? Vi savner Kasper. Kasper. Lige nu prøver hun bare at blive opmærksomhed ham her. Og jeg har også et keycard. Så lad os stikke af. Okay. Nej, først skal vi lede efter... Vi skal først lede efter Kasper. Jamen, jeg tror, han er her udenfor. Ja, okay, vi leder kun lige hurtigt. Det er Ghost. Her er kloakken.
Ja, han er sikkert gemt sig her. Det var han sidste gang. Jo. Er du her? Kasper! Kasper. Kan du høre os? Det er os, dine venner. Kasper! Jeg tror, jeg muligvis kommer til at ramme den der ghost der. Skynd dig, Axel. Kasper! Du er her ikke. Ej, der var en, der var på vej til... Tag ham nu. Jeg er død. Hvorfor tog ikke de pistoler? Jeg dræbte ham. Jeg skal nok hjælpe dig. Kasper, han var her ikke. Men vil du høre det værste af? Ved du hvad, Elias? Ved du hvad, Elias? Jeg gik ind i den anden i går. Der var der nogen på vej ud, så jeg skubbede dem ud af inderverden. Kasper, du har... Okay, hvis I kan se det her, ikke også, som den her fucking asshole. Du kan godt huske hende der, sagde hun, at de var skolden, så der Er det var løgn? lige flækket hende. Okay, lad os bruge ud. Men først skal vi lede efter Kasper rigtig godt grundigt. Lad os skynde os kigge her. Jeg skal være stærkere, så jeg bedre kan teste de politier, der har gjort det her ved os. Og hende her. Nu vil jeg gerne have en shotgun der. Men jeg har ikke shotgun endnu. Please see what you got out. Kig her. Lad os prøve ud. Emilie, kom nu. Du leder efter Kasper. Ja. Emilia, kom nu der. Bare stille og roligt. Under. Så har jeg også det våben. Ej, hvor det er dejligt, bare. Jeg er ude i døre. Her, ikke? Det her, det er bare livet. Nu har vi alle våbne. Og så er vi spawnet som... Jeg vil ønske, det her aldrig ville have sket. Ja, vi kan ikke dræbe hende. Du er nødt til at bruge F på. Undskyld. Måske skal vi ikke have våben her. Det ligner lidt meget til den. Nej, synes jeg ikke. Hun er grim og fæs. Ups, sorry. Fucking røg der. Jeg kender hendes taktik nu. Så dræber jeg bare hende her. Jeg er bare lige sat på. Du er bare lige på. Der er kun 2 politier. Fik du hende? Dræb den anden. Hvor kan jeg se noget? Hallo, klik nu se. For helvede. Ikke dig, men hende. Så er du ikke det keycard der. Jeg smasker dig. Sorry. Hun tager lang tid at dræbe hende her. Og bare ønske, man kunne dræbe Ja, jeg lokker hende i en fælde.
et keycard, hva'? Ja, det var det, hun tog. So sorry. Nej, du ramte ikke mig. Jeg skal ikke. Ja, jeg er på den. Yes! Hun havde et keycard. Ja. Det var det, vi ikke undslippe hende. Nu skal vi lige få slappet lidt af nu. God idé. Jeg tænker lidt. Jeg laver maveombøjninger. Jeg laver... Så hvis I kunne se derude, holy shit, prøv lige at se, hvor mange der er inde på den her server. Stadigvæk. Det er ikke særlig mange. Så er jeg klar igen. Ja. Så jeg skal nu for at lede efter Kasper, imens vi er kriminelle. Uden at reset, ikke? Mhm. Kasper! Kasper. Jeg tager en politibil. Lukker du så op? Jeg tager en politibil. Lukker du så op? Ja. Jeg savner Kasper. Jeg er allerede kriminelle. Gaten er åben. Skal jeg køre? Ej, rip! Jeg vil gerne køre, hvis han lige gider åbne. Nå. Ah! Nå! Kan du ikke gøre den? Nej, fordi jeg lige ventede, så nej. Du har ikke så ikke kigge. Der er et politi. Han var lige ved at dræbe mig. What? Han kunne skyde igen, så jeg er lige død. Ja, hvis I så det der, ikke? Og så det der fucking heks. Det er super overload. Kasper! Der er et politi på vej. Kom, skynd dig ind. Der er et politi på vej. Kasper! Kom on, vi skal til at køre efter Kasper nu. Okay, så kører du, så kører jeg også i en bil. Fordi så er det meget sådan, at Jeg tror, jeg tager en blå bil i stedet for. Den er brugt en bil på. jeg skal have en pink. Kasper! Kasper! Måske er han inde i husene. Han tror vi sikkert, at vi leger gemmeleje. Det er billigt. Kasper!
ja. Okay. Men jeg tanker, jeg kan se, at min bil mangler noget benzin. Men jeg betaler ikke. Det er mærkeligt. Jeg har fundet en dør inde i sådan noget mærkeligt noget, men jeg fandt ham ikke. Hey! Det kan jeg heller ikke. Jeg vil ikke have en grim blå bil. Jeg vil have en pink. Jeg køber en pink bil! Jeg skal lige bakke her. Kasper! Nu leder jeg igennem skoven. Så er du. Hvor er du? Jeg er dernede, Emilie, jeg er lige dernede af, hvor man kører ned af kriminelle steder. Ikke der, hvor vi kørte ned af, men der vi kørte ned af i natten gang. Nå. Så op ved det der træ der. Efter jeg har op. Kasper! Ej, hvor ondt. Kasper! Kasper! Jeg leder! Jeg stopper ikke, før jeg har fundet Kasper. Jamen, jeg har måske et sted, hvor han sikkert kunne være.
kommer! Så blev det 5 om morgenen. Jeg ledte efter ham i 2 dage, eller 3 var det. Jeg kan ikke huske det. Elias, hvor er du? Elias, hvor er du? Jeg tror, han er hernede. Nej, vent. Vi må sove. Og der må det være en sikkerheds skyld. Her. Det er det bløde græs. Vi skal stå derhenne, og så siger vi det her. Og så trykker vi lige pludselig på den der, uden vi når at se det jo. Derhenne. Og så siger du, Så siger vi, jeg tror Kasper der er noget. Skal vi sige det? Jeg tror, at Kasper er hernede.